Absolut ikke. Una cosa Villa Pipa. Rigtig god. Du er rigtig god. Jeg ved det, det er fra Jylland. Jylland, kom til Jylland. Råb, hey! Hey. Okay. Er du også fra Jylland? Det skete der lige der. Ja. Men dem skal du ikke have et billede af. Hvad skete der der? Nej, de griner af dig. De lavede lige den der. Furkan. Er det ham på statuen? Ej, tror jeg ikke. Hallo Rasmus. Han har ikke et græsstrå.